bedre, bedre, bedre. Så har vi også en her. Så tager vi også en boremaskine her. Den er også lav. Og så flere boremaskiner. Der skal jeg også lige om bordet. Det er også en maskine, der sidder. Maskiner. Så har vi slagmodellen. Det lukkes ud med jo. Emilie. Og mange, mange flere. Og så er jeg ved at puste den der. Mange modeller. Så har vi slagudgaven, så har vi det. Så har vi skruemaskinen her. Som jeg er ved at puste på. Og så har jeg taget det, det er fint. Altså vores fine model her. Og ved du hvad den også kan? Whoop. Ja, det er bare skruemodellen, som vi kalder den. Den er kun beregnet til at skrue skruer i. Og resten det er slagmodeller, KitKat og hvad det hedder. De er forskellige mærker. Altså vi har flere skruemaskiner og skruetrækker, dit og dat. Skruetrækker det er også nok af. Det må jeg også lave. Jeg laver tre, hvis jeg kan finde dem i mit rod. Flere mærker. Og så vil jeg lave en skruemodel også. Ja, det er sådan nogle, jeg har sat sammen her. Det er sådan en, jeg har sat ind i træet her. Hvis vi kan. Det var sådan en lille stump der, ja. Det der, det er jo bare en stump en gang. På en anden en. Det er også sådan en her. Det kan vi også sætte på bordet. Det var vist bare det.